Det her er altså min anden aflevering af mundtlig modul 3, som jeg håber på kommer til at virke nu. Vi bestiller den her opgave at foretage en mængdeberegning, hvor vi skal finde ud af, hvor mange gram af henholdsvis carbonmonoxid og diklorid, der skal bruges til at fremstille 335 gram carbonylklorid. Vi er i den forbindelse blevet givet den færdige mængde af carbonylklorid, og vi er blevet givet en reaktion. Det er sådan, det første man altså gør, er at afstemme reaktionen, så man er sikker på, at man kender koefficienterne, de rigtige koefficienter. Det kan være sikkert, at der er det samme antal atomer på hver side af reaktionspilen. Så vi tjekker, at der er et C på hver side, det er der er et O på hver side, det er der også, og der er et diklor på hver side, det var der også. Så altså er reaktionen afstemt, og vi kan gå ned og foretage selve beregningen nu. Det er altid smart at opskrive sådan et skema som det her, hvor man først skriver hvor man ud fra de tre variable og koefficienterne kan regne ud for de tre stoffer. De tre variable er henholdsvis en molarmasse, massen og stofmængden. Den molarmasse har enheden gram per mol og betegnes som stort M. Massen har enheden gram og betegnes som lille m. Og stofmængden har enheden mol og betegnelsen N. Det første man gør er at skrive det ind vi kender. Som sagt så kender vi kun massen på den færdige mængde carbonylklorid. Og det er de 335 gram. Man siger bare, at jeg skal skrive koefficienterne ind med det samme, da det er noget vi direkte aflæser af reaktionen. Der kan man se, at når der ikke står noget, så betyder det, at der bare er en af hver, derfor er koefficienten 1 hele vejen hen. Herfra er det første, man beregner altid det, man kan beregne for alle tre stoffer, uden at kende nogle af de andre tal i forvejen. Og det er den molarmasse. Molarmasse kan aflæses af en tabel, hvis man har sådan en, eller man kan direkte beregne den ud fra det periodiske system, da hver atoms vægt i unit er opgivet, og 1 unit er lige med 1 gram per mol, så derfor kan det direkte omsættes. For carbonmonoxid skal man altså gå ind og lægge vægten af et C-atom sammen med vægten af et O-atom, eller massen i det her tilfælde, molar masse. Vi får en samlet molar masse på 28,01 gram per mol. For diklor har vi 2 kloratomer, så derfor går man ind og siger 2 gange et kloratoms masse, det bliver 90,90 gram per mol. Og for carbonylklorid lægger man alle tre sammen, så at sige. Så du lægger altså massen for C sammen, molarmasse for C sammen med den molarmasse for O, og sammen med de 2 gange molarmasse for klor, fordi der er 2. Altså det er diklor. Og vi ender med 98,91 gram per mol. Når det så er kendt, så kender vi altså 2 ud af 3 variable for carbonylklorid, og vi kan altså beregne den sidste. Så det der bruger vi den her ligning hernede, som betegner stofmængden. Det vil sige, at stofmængden er givet ved massen divideret med den molarmasse. Den beregning er vist hernede, det vil sige, at man tager de 335 gram, som vi har fået oplyst, divideret med den molarmasse 98,91 gram per mol, og ender altså ud med 4,398 mol. Og som det kan se, så går gram ud med gram, derfor ender vi på den rette enhed. Man regner så herefter stofmængden ud for carbonmonoxid diklor ved hjælp af kvotienterne. Kvotienterne hjælper os med at fortælle, hvad forholdet mellem de to stoffer er. Og da forholdet er 1 til 1 mellem alle tre stoffer, så er stofmængden den samme for alle tre. Da man blot vil skulle dividere med en faktor 1. Så derfor kan vi direkte udfylde stofmængden med det samme. Og når vi så både kender stofmængden og den molare masse for både diklor og carbonmonoxid, så går man ind og bruger den ligningen for massen, som er givet ved masse af lig med stofmængde gange molar masse. Og dermed ender vi altså med vores svar, som er, at der skal bruges 123,19 gram carbonmonoxid og 331,81 gram diklor for at danne 435 gram carbonylklorid. Man kan altid tage og tjekke efter, om ens beregning er rigtig ved at lægge massen af de to reaktanter sammen, og se om det giver massen på produktet. Og det gør det i det her tilfælde, så derfor er vores beregninger korrekte.